Den her video her, den handler ikke om en Harley, eller om en roadtrip, eller noget som helst andet. Det er jo en helt fejser, men den kan et eller andet alligevel. Så nu prøver vi sgu. Det kan lige så godt sige det, som det er. Det er en indianer. Og det ved vi utrolig lidt om. Og så ikke nok med det, så er Kent også på ferie, så jeg er alene om ikke at vide ret meget om det, og skal lave det om også. Fordi kunden her, han har allerede vores nummerplade ramme på, og han har allerede købt et Saddleman sæde af os, og han har allerede købt en Jekyll & Hyde udstødning, og den har vi også sat på. Alt det der, det er fint. Men som så mange andre, så vil han jo godt have en fed T-bar løsning, fordi det er det, der ligesom virkelig hitter i tiden. Og det er det, vi skal i gang med i dag. Eller ikke i dag, fordi det er søndag i dag, jeg er civil. Meget civil faktisk. Men det vi skal have på, det er noget fra noget, der hedder Lawless Garage. Og hvis du er Harley-mand, så kender du måske OG Garage. Det er kanadisk begge dele. OG, det er til Harley-delene. Lawless, det er til deres Indian-afdeling. Jeg ved sgu ikke, om det er samme ejer, eller vi bare kender hinanden, eller hvad fanden der foregår. Men det er sådan, det er. Men ikke desto mindre, delene er kommet, og de er fine. Kenneth har malet lidt på dem, efter ønsket fra Heine, der ejer motorcyklen her. Så er de blevet, som han vil have det, og så skal vi af med den originale kåbe. Jeg kan godt fortælle dig en hel masse om modellen, men det vil være ud fra gætværk, for jeg ved intet om den. Det kan jeg lige så godt sige. Heine, han siger, du er nødt til at love mig, at du prøver en ordentlig tur på den her gang, for det nåede jeg ikke sidste gang. Den kan et eller andet, den er sgu sej, det er den. Nå, nok med det. Kåben, den skal af, den originale kåbe. Han vil hellere have en Memphis Shades kåbe, men så sagde vi til ham, er du godt klar over, at der findes en kulfiber udgave af den her Memphis Shades kåbe, og vi har den på lager? Så sagde han, det vil jeg eddermame gerne have. Det er federe. Rigtigt. Så det vi har gjort nu, det er at tage en Memphis Shades Road Warrior kåbe lookalike, men i carbon, og så har den fået candy rød henover. Og det ser bare fucking fedt ud, mand. Det ser hammerfedt ud. Så den skal være på, og det passer jo heller ikke sammen, fordi det er Harley beslag og alt muligt. Det er noget værd lort, for at sige det lige ud. Men jeg er ret sikker på, at vi kan få det til at lykkes. Så det arbejder vi selvfølgelig på. Så det er en video, der handler om at få en Indian til at blive lidt bedre. Vi er vant til, at det er en Harley, der skal være lidt bedre, men nu er det så en indianer den her gang. Jeg tror, at resultatet bliver godt. Om rejsen bliver god, det ved jeg sgu ikke. Vi har skruet meget lidt i den. Så kæmpe gauge, og nu skal den så have et riser setup, hvor man så stadigvæk kan bruge de originale kabler og slanger. Det er i hvert fald det, de siger. Så det håber vi, for jeg ved ikke engang, hvor jeg skulle købe et kabel hen til den her. Jeg ved absolut intet om Indian. Den her, den hedder 101, tror jeg. Den er fra, altså det er en 25'er model. Den er helt ny. Eller det er den nok ikke længere jo. Den har sådan en knap her, man trykker på, for den tænder. Altså den kører 226 km, inden den skal have noget brændstof i hvert fald. Den har kørt 10.719 km. Så en udmærket sæson indtil videre. Jeg tror ikke, jeg kan lige skal sige det som det er. Jeg har ikke mod på den her Indian i dag. Jeg skal lige have en dag til at sunde mig. Men i morgen, mandag, så sætter jeg altså i gang. Sluk og i gang. Vi ses. Man kan jo sige, det er i hvert fald ikke en Harley. Vi er nået til noget af det sjovere nu, fordi nu har vi fået afmonteret det gamle riser setup, og vi har fået fundet det nye frem, som Kenneth har kælet lidt for også. Der kan man se forskellen i højden. Så er der selvfølgelig også lidt farve. De røde dele på cyklen og sådan noget, det passer bare sammen. Det er lækkert, og små røde carbon dele overalt nu. Igen efter Kenneth har kælet lidt for det. Det spiller sgu meget godt. En ting, der overraskede mig en hel del, det var, at de her bolde her, der skal i de nye risers, det er i stedet for den her virkelig tarvelige originale. Det er også rigtig fint, men den er lige en my større, end den her er. Så den kunne ikke lige gå igennem broen. Så var det inde at tjekke på Lawless Garage side, og de skriver, du skal lige bore et hul. Det hedder meget jysk. Du kan bare lige bore et hul. Men det har vi gjort. Det gik fint nok. Så skide med det. Nu er vi nået til at skal have det monteret
Helt ærligt, jeg fatter overhovedet ikke, hvordan det her det skal hænge sammen. Men det finder jeg ud af. Det skal, udover det så, altså udover selve styreombygningen, så er der jo også de her crash bars her til den forreste, og der er også til at sætte bag på. Så nu skal jeg lige skille lidt mere af det her med styret. Så går vi i gang med at sætte risers på. Og så tror jeg faktisk, det bliver meget godt. Indtil videre, så at skrue i det, det er sgu okay. Altså, det sidder, alting sidder anderledes, og det er jo ikke de størrelser, man lige er vant til at tage og så videre. Men alt i alt, så er det været okay. Så den del kan vi ikke klage over. Status. Jeg trækker det tilbage med, at det er fint at skrue i. Jeg synes sgu, det er lidt noget bøvl, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg synes, ærlig mening, når den er samlet og sådan noget, pæn cykel. Men det er sindssygt, at man samler halvdelen af ledningsnettet ind i forlygten, som om det var en gammel VT 500 fra 88 eller et eller andet. Det forstår jeg slet ikke, hvorfor man har gjort. Men skid nu med det. Nu er vi ved at have riser på. Det skal lige spændes efter det hele og så videre, for jeg skulle lige finde ud af præcis, hvordan vi gerne vil have det. Vi endte med at gå med, at gauge egentlig sidder over. Blandt andet fordi, så kan kablerne rent faktisk nå. Men egentlig også, når man sidder på cyklingen, så spiller det faktisk meget godt. Man kan lige nøjagtigt se det, man skal, og det er egentlig okay. Beslagene er kommet på til kåben, og den har også været prøvemonteret. Det bliver godt. Så nu er det egentlig bare lige at gøre det færdigt heroppe, og så skal vi til at videre med crash bar forbag. Så vi forhåbentlig meget, meget snart kan komme ud og prøve at køre på den. Heine han siger, at jeg bliver så fuldstændig forelsket i den, så jeg vil nok bare skifte min Harley ud til en Indian lige med det samme. Men det skulle ikke undre mig, den er sjov at køre på, så jeg glæder mig alligevel. Og det nye setup her, det spiller altså, så jeg tænker, at det skal nok køre fint. Det er jeg ret overbevist om, og det ser fedt ud. Så er vi så langt. Og prøv at høre, det betyder også, at vi snart er færdige, og det er også fint nok. Fordi en ting er, at når du ser den her video her, så er det faktisk kun et par dage siden, at jeg egentlig blev færdig med den. Så Lauke han sidder i den anden ende og mangler noget video og redigere. Det skal jeg prøve at se, om jeg kan godt færdig, men jeg skal også lige passe butikken for kendte på ferie. Det er som det er, vi når det hele, vi er heldigvis snart i mål. Kåben er på nu, speedometer og riser og alting er spændt efter og justeret ind og så videre. Det burde virke. Vi har fået flyttet blinkene her ned. De er nødt til at lige komme en takt længere ned, fordi at kåben her er bredere end den vi pillede af. Så det kunne heldigvis løses. Nu er vi egentlig der, hvor vi skal have trukket et enkelt par ledninger færdige og så videre. Så skal vi i gang med crash bar delen, og det glæder jeg mig til, fordi den er satme fed. Det tror jeg, det bliver godt til den. Passer perfekt sammen med riser opsætning og alting, så det spiller max. Ikke så meget mere nu. Vi skal videre. Nu er det tid til prøveturen. Det er satme spændt på det her. Vi må se, hvad den kan sådan en. $1250 kubik. Men de siger jo, at det skal man ikke lade sig narre af. Den kører vist ret godt. Og er vist ret frisk. Sædepositionen, den er i hvert fald blevet god nu. Saddleman-sæde og et sæt CNC risers. Det giver det samme som på en Harley. Det fungerer bare. Jeg er ikke tryg ved det her lortekamera her. Nå, så prøver vi det der. En lille enhjørning nu. Enhjørning indianer. Når man har kameraet til at hænge derude, så føler man jo bare, at man er med i sådan en ridderfilm der. Man er bare klar til at se, om man kan fange den der ring der. Der er sgu lige en tanks.
er sådan set sej nok. Nu vi skulle videre. Altså man må sige, speedometer, opsætningen her, det er placeret helt fantastisk. Har bare det fulde overblik, og kåben tager vind, og alting er som det skal være. Den er egentlig kvik nok. Det er spændende, når vi skal ned i en af yndlingssvingene lige om lidt. Ja. Altså, Heine han sagde jo, at jeg skulle tage og prøve en tur på den. Den kører faktisk ret godt. Det er han sgu ret i. Det her, det er blevet frækt. Især fordi, at vi har givet den helt rigtige Canyon-røde. De er jo kommet hjem i rå, og så har Ken tilpasset, så det passer ordentligt til resten af cyklen. Nu skal vi hjem og runde den her video af. Lidt positivt overrasket, kan man godt sige. Det lykkes. Det var ikke uden kamp, men nu er den færdig. Og resultatet, det spiller til gengæld. Så man kan sige, at det var kampen værd. Og det er jo fedt nok, for der var lidt kamp med det. Men vi er kommet igennem det hele. Vi har fået crashbar bagpå, crash pegs, crashbar foran. Vi har fået riser setup'et på. Alt sammen for Lawless. Den super fede kulfiberkåbe, som Ken har givet lidt rød candy. Det ser pissefedt ud. Effekten i solen er vanvittig. Det tænker jeg, at lavgang klipper ind, for jeg står inde i skyggen. Det er pissevarmt. Men det kører faktisk ret godt. Det må jeg indrømme. Og resultatet, udtrykket på den, er blevet super godt. Kørepositionen, det er ligesom vi kender det fra diverse Harley'er, vi har lavet efterhånden. Det minder meget om det. Upside down forgaffel og radial bamboo kaliber. Det kører altså godt, det kan vi ikke sige noget til. Et par ting, jeg synes, der er lidt det er noget af ledningsarbejdet og føringen osv. Det synes jeg godt, man kunne kæle lidt mere for, end Indian har gjort her. Men når det så er sagt, så er cyklen som helhed, når man ser den, så er den fandme i orden. Nu skal vi have den afleveret til kunden, og han skal være klar til på lørdag, hvor vi har Club Style Day. Og han har virkelig håbet på, at vi nåede at komme i mål. Det gjorde vi heldigvis lørdag. Altså i morgen, hvis du ser den her lige når den udkommer, der er altså Club Style Day lige her bag ved mig. Med pølser og brænder og øl og alt, hvad man kan tænke sig til. Jo. Så hvis du ser den her lige når den kommer, så er det fandme bare med at sætte krydsklemmerne til i morgen. Ellers så er det måske for sent, men så kan du melde dig til næste år. Jo. Det var det første afsnit om Indian. Jeg ved sgu ikke, om det bliver det sidste. Det må vi se. Det er ikke helt skræmt væk, men jeg er heller ikke helt vildt motiveret. Det var det for den her gang. Vi ses næste fredag kl. 16, som altid, eller på danishmotorcycleparts.dk.